Hej, Annette fra Issues, og det er det Vagabondens bud på en sko, der både er praktisk og anvendelig, men samtidig elegant og kan bruges til selskabsbrug. Den sidder rigtig godt fast på foden på grund af den her ankel og bredt rem, men samtidig har den en 7 cm høj trækilehæl, som gør den lidt mere god til selskaber og fester. Den har en god skridsikker gummisål, som gør den bruges i nærmest al slags vejr, og indvendig og udvendig er den lavet af læder. En rigtig god indvendig lædersål.